Yo, what up, det er dig, der siger 94-97 her, det er Pami her. Mikey her. Vi skal reagere til det første, vi får lov til at høre fra Stepsologi. Singlen hedder Cinco de Mayo, og yeah, det betyder den 5. maj. Og det er jo den her Mexican holiday eller sådan noget. Og så tænker jeg sådan lidt, hvad kan den her connection være til Steps og du ved, Cinco de Mayo og sådan noget. Jeg synes, det er spændende. Det har jeg også tænkt det dog. Jeg har set, den er produceret af Nicky Puyande, så man glæder sig automatisk. Shout out til Nicky Puyande igen. Igen. Der er jo ikke så meget at sige andet end let's go, man. Ja, det er præcis. Lang væk fra Danmark, iPhone på flight mode, så du kan ikke kalde mig. Det er original, ej holdet member, helt uafhængig. Cinco de Mayo, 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 Mayo. Cinco de Mayo, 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 Mayo. Det var introen, det var omkvædet. Hvad siger du til det? Det lyder rimelig meget som AMG og... Hvad er den anden her? Rally og rally Go Fast. Og Go Fast, ja, der. Ja. Det lyder meget sådan, stilen den boomer. Ja. Det er sådan, man kan godt høre det univers i hvert fald. Ja, helt sikkert. Men hvad synes du om starten? Altså, som du selv er inde på, så synes jeg, det minder rigtig meget om. Også der, hvor jeg er sådan lidt... Altså, min følelse med det samme er, nu må vi snart videre fra den led. Ja. Men jeg ved ikke, om resten af sangen udvikler sig til at være fed. Men lige nu der er den her følelse sådan, skal vi have en rally part 5, ja, eller AMG part 5, eller hvad det er. Men jeg ved, du også har det sådan. Ja, jeg har det 100% sådan. men ja, det er jo vel op bare op til sangen at vise, om resten af den er sådan. Måske være så ild. Lad os se. Briller de fra Cartier, de rigtige folk fortæller, bror, men du kan fange mig her. Industrien er slidt, de siger steps, du mangler her. Det går ikke engang, kun kan hurtigt ramme dig her. Fuck, hvad de tænker, bror, de er bedøvende. Var der ikke i hårde tider, nu kommer alle sammen levende. Kig ind i Louis. Kun for flex, du skal give mig 100, bare for en tekst. Første vers, lad os få nogle ord på det. Ja, meget fedt med de her nutidige referencer, Cartier-briller, som er de mest poppende, lige nu dem der Quavo og alle sådan her. Mm. Det kunne give en gang gung, måske lånt af Chili for en af hans nyere sange, men ja, det er sgu okay. Mm. Ikke noget sådan, man ikke har hørt før, synes jeg. Meget sådan... Den samme boldgade. Ja, altså han siger også det her med, at man gik ind i Louis kun for at flex. Og hele verset her handler vel egentlig også bare om at flex. Ja. Yeah. Industrien er slidt, de siger steps, du mangler her. Og jeg vil egentlig også sige, at der er jo rigtig mange, som glæder sig til stepsologi. Så du ved, det er jo fint nok, han, altså det, han har ret i det, han siger. Ja. Yeah. Steps, du mangler her. Der er også sygt mange, der er sultne efter stepsologi. Yeah. Skal vi høre videre? Det synes jeg. Den er lang, er Roma de Palma. Brug for en ferie, lang væk fra Danmark. iPhone på flight mode, så du kan ikke kalde mig. Det er original, ej holdet member. Helt uafhængig. Cinco de Mayo, Cinco de Mayo, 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 Mayo. Cinco de Mayo, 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 Mayo. Hvad så? Jeg kan ikke lade være med at tænke på mayonnaise nu. Mayo, Mayo. Undskyld. Nej, undskyld. Okay, kom. Hvad, er det ved at blive sent på aftenen, eller hvad? Nej. Okay, skal vi høre videre? Andet vers. Det er god. Cinco de Mayo, stien den er lagt, og jeg er frisk ud af Spanio. Helt uafhængig, selv hvis den er ikke i radioen. De siger, vi får mange jo. Fuck, hvad de siger. A-niveau her. Det er stepsologi, boys. Hvad vil du mere? Køb mig betæk, bare for flex. Husk, det er 100, bare for en tekst. Stien den er... Mere flex. Steps, han kører samme stil i andet vers. Ja. Og den her gang, så er det et Patek-ur, han nævner. Det er også en rigtig, rigtig stor ting i hiphop. Ja. 100.000 for en tekst? Nope. Nej, vel, fordi jeg hører tit, at Jamaica sælger 70 lapper for et vers. Og nu 100 her, ja, og... Ja, ja. Altså, det er jo ikke... altså, de er ikke offset og trækker og sådan noget. Jeg tror, de får 100.000 for et vers. Altså. Ja. Jeg tror altså bare, det er 100 kroner. Nej, nej. Okay. Okay. Roma de Palma, bro
brug for en ferie. Langt væk fra Danmark. iPhone på flight mode, så du kan ikke. Det er original, ej Holland member. Helt uafhængig. Cinco de Mayo. Mayo, Mayo, Mayo. Cinco de Mayo, Mayo. Cinco de Mayo, Mayo. Ej, det minder mig om noget, det der grin der, hvor var det? Ja, til sidst. Nå. Et spil, når man dør, eller sådan. Sikkert. Ja. Mikey, Steps, Cinco de Mayo. Det første, vi får lov at høre fra Stepsologi. Fortæl folk, hvad du tænker. Yes, jamen, der er sgu mange tanker, der flyver rundt i hovedet lige nu. Beatet lidt AMG Part 6-agtigt. Ellers meget fint. Jeg synes, det er lidt sjovt med omkvædet her, på grund af jeg får det til Mayo. Men ellers nogle fede nok flexbar hele vejen igennem, og jeg glæder mig egentlig bare til at høre mere fra ham. Det er godt at høre, at han er i gang. Og jeg glæder mig rigtig meget til det album. Også især med det beat der. Ja, fra det der Instagram-klip der. Det var ikke for sjov. Jamen, jeg tror ikke, vi må sige her lidt mere sådan noget. Okay. Han har forsøgt med den formular, som har virket rigtig, rigtig godt. Jeg er ikke sikker på, at den her den kommer til at virke på samme måde. Altså sådan, hvis den her den får noget traction, så tror jeg, det bliver kun fordi det er Steps. Og fordi at det jo så hos nogen stadigvæk er fedt nok med de der rally-trummer og AMG-trummer og sådan nogle ting. Og jeg synes også, omkvædet minder rigtig meget om den måde, han leverer det der. Ja. Ligesom med Kulo, så var der sådan en bestemt ting i beatet, jeg rigtig godt kunne lide. Og her, der kunne jeg godt lide den her sådan, jeg ved ikke, hvad det hedder, en lead-melodi, eller hvad det er, sådan... Det lød bare sådan ret fedt. Det kunne jeg faktisk også godt lide. Det er sådan lige det, som jeg gerne sådan vil fremhæve som mit yndlings ved sangen. Hvad synes I om den her? Vi har Danmarks fedeste kommentarfelt. Og det regner jeg også med, at vi kommer til at få på de to nye kanaler, Dardas Zone og Dardas International. Gå ind og tjek dem ud. På den her kanal her, Dardas Zone, der kommer til at være mange af de her challenges. Der kommer til at være fodboldvideoer, der kommer til at være alt muligt på den kanal der. Så tjek den ud der. Og hvad kommer der til at være på Dardas International? Jeg lægger lidt i ordet. Det kommer til at være en masse reaktioner på engelsk, UK-musik, amerikansk, afrotrapbeat osv. Hvor vi også vil snakke engelsk, så det bliver en engelsk reaktionskanal. Ja, 100%. Tjek nu også lige der. Vi har allerede fået 100 subs på den ene, og næsten 100 på den anden også, uden vi har lagt noget. Tusind tak for det også, mand. Ja, for helvede, mand. I er for sej derude. I er for syge derude. Sådan er det bare derude. Det er det fedeste. Jeg tænker, vi runder af. Det synes jeg også. Det var Dardas 8997. Peace. Peace. Der sidder egentlig også med sådan en tusersving og venter. Ja, ja.